Hvidkløver er en vigtig afgrøde i dansk frøavl. For at opnå et højt udbytte er der en række faktorer, man skal være opmærksom på, og skadedyr, frem for alt kløversnudebillen, spiller en væsentlig rolle både i den konventionelle og i den økologiske produktion. Hvidkløversnudebillen Apion flavipes angriber hovedsageligt hvidkløver. Rødkløversnudebillen Apion abricans skader hovedsageligt rødkløver. Først ser vi på hvidkløversnudebillen Apion flavipes. Denne art kendetegnes ved at have gule skinneben. Snudebillerne flyver ind i kløver fra marken, når temperaturen i 6-7 sammenhængende timer kommer over 18-20 grader, sædvanligvis i maj måned. De begynder straks at gnave af kløverbladene med deres munddele, som befinder sig på spidsen af deres snude. Små huller på kløverbladene er typiske symptomer på angreb af snudebiller. Hullerne kaldes for modningsgnæv, fordi specielt hunnerne skal have protein for at blive æglægningsmodne. De huller, der fremkommer, er altid omgivet af bladstrenge. Her ses det tydeligt, hvordan munddelene er i konstant bevægelse. Sommetider angriber de også blomsterhoderne af stilk. Der opstår store huller. Senere begynder snudebillerne også at æde af blomsterne, hyppigst i nærheden af blomsterbægeret. De æder tit mere end en halv time på det samme sted. Snablen bliver stukket dybt ned i blomsten. Den samme blomst set fra en anden vinkel. Endelig trækker snudebillen sin snabel ud af blomsten og forlader den. Gnævet går dybt ind i blomsten. Når der bliver gnavet i blomsten, ødelægges støvdragernes støvtråde, der er vist her. Det samme ses her ved en anden ødelagt blomst. Indimellem æder snudebillerne også af blomsternes pollen. Parringen foregår i blomsten. Her bliver hannens parringsforsøg dog afvist af hunnen. Endelig lykkes det for hannen, og det vilde ridt går gennem blomsten. Til slut ryster hun hannen af sig. Denne hun lægger et æg i blomsten. Hun gnæver sig frem på få minutter. Nu lægges ægget i blomsten ved hjælp af æglægningsbråden.
Her vises, hvordan en anden apion-art lægger sine æg. Æglægningsbrodden finder hullet og skubber et æg ind i blomsten. Der lægges kun ét æg i hver sund blomst. Æggene lægges ved støvknappen, som man tydeligt ser her på de forskellige blomster. Det varer flere dage, inden den unge larve forlader ægget. Denne larve er næsten klar til at forlade ægget. Kæberne er allerede veludviklede. 2,5 timer senere kan man allerede skelne hovedkapslen. Kæberne baner sig vej gennem ægskallen. Overhuden hos den nyudklækkede larve, kaldet L1, hærder langsomt. Den unge larve ernærer sig af pollen i begyndelsen. Larven klatrer over filamenternes støvdrager ned i blomsten. Den gnaver lidt på støvtrådene. Endelig er den ankommet i bunden af blomsterbægeret. Der æderden udvikler sig videre og ødelægger allerede nu det nye frø. To-tre dage senere forlader larven blomsterbægeret. I mellemtiden har den allerede skiftet hud en gang, som man kan se her på den efterladte hovedkapsel. Larven i stadium 2 ødelægger her basis af blomsterstilken. Nu viser vi, hvordan den røde kløversnudebille Apion abricans ødelægger blomsterbæret og dermed også frødannelsen. Hos biller af denne art er kun forbenenes skinneben gullige. Vi ser her, hvordan der opstår store huller. Her ser vi ganske tydeligt, hvordan mundtøjet arbejder. Først udvikler de unge Apion flavibes larver sig i blomsterbægeret.
Så forlader de blomsterbægeret og ødelægger bunden af andre småblomster og frøanlæg. Her ser vi, hvordan ældre larver ødelægger det ene blomsterbæger efter det andet. Den store økonomiske skade på frøet til højre i billedet er anselig. Senere forpupper larverne sig i blomsterbægeret. Pilen peger på en larve, der er parat til at forpuppe sig. To unge pupper. En ung puppe. Bag ser man hovedskallen fra det sidste larvestadium. En ældre puppe. Her ser vi anlæggene til øjnene. 24 timer senere ved 26 grader Celsius. 48 timer senere. 53 timer senere. 60 timer senere. Endnu en puppe i samme alder. De kraftige kæber er allerede godt udviklede. Snart vil den unge larve vise sig. Nu har puppen lige befriet sig fra den tynde ham. Den unge billes overhud bliver langsomt hård. Kløversnudebillen har også naturlige fjender, som her for eksempel tæger. Disse tæger suger de unge pupper ud og slår dem derved ihjel. Her ser vi ved tredobbelt hastighed deres næringsoptagelse. Selv unge tæger kan dræbe pupperne. De døde pupper bliver hurtigt brune og nedbrydes efterhånden. De her viste udviklingsstadier for kløversnudebillen gør det muligt at stille en nøjagtig diagnose. For kløverfrøproducenten betyder det, at han får bedre mulighed for at begrænse og kontrollere skaderne i afgrøden, og derved sikre sig et højere frøudbytte.